Ja. Hej, hvad hedder du? Olivia Rasklund. Hvad laver I her i Art Event? Vi laver en masse ting. Vi er i gang med at lave noget Pac-Man-kostyme. Og så er der nogen, der laver smykker og maler deromme. Og så limer ting. Det hele. Yes. Er det godt at have Art Event? Ja, for det er mega godt. Jeg kan godt lide sådan noget, hvor man skal rode med hænderne. Så det er perfekt. Kan du lide at gå i 10. klasse? Ja, jeg synes, det er mega hyggeligt. Og man har god tid til at lære de ting, man mangler og sådan noget. Der er plads til os alle sammen. Hvad er det bedste ved at gå herover i 10. klasse? Og det er menneskerne, tror jeg. Det sociale? Ja, jeg synes, der er et hyggeligt sammenhold. Jamen tak for din tid. Hej, hvad hedder I? Nikolaj. Hvad laver I her i Medie? Vi sidder og redigerer film fra skoleturen. Er det godt at have Medie? Ja, det er da meget sjovt. Hvad er det gode ved Medie? Det er for eksempel sådan noget her, det kan jeg godt sidde og redigere. Jeg kan godt synes, det er meget sjovt at sidde og redigere sådan noget. Kan I lide at gå i 10. herovre? Ja, det er meget godt. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Hvad er det bedste ved at gå herovre? Det er nok alle de nye venner, man har fået. Ja. Det er også det sociale. Ja. Hvad hedder I? Jonas. Tak for jeres tid. Hvad laver I i Dig og Verden? Vi har et projekt Om hvad? om oplæg. Og fedme. Ja. Kan I godt lide at gå i 10. klasse? Hvad er det bedste ved at gå herovre? Menneskerne, der er her. Mette og Signe. Jeg hedder Steven Hørlein. Hvad laver du i frikvartererne? Jeg spiser noget. Synes du, frikvartererne er lange nok? Nej. Jo, det sidste er, men ikke det første. Er det fedt, at I må gå fra skolen? Ja, det var lækkert. Hvorfor kan man ikke holde sit skrald i lommen, indtil man møder en skraldespand, og så smider det på vejen, så vi får så mange problemer? Det er et godt spørgsmål. Det er nok fordi, at man mener, at når man går rundt, så gider man ikke gå rundt og holde det i hånden og sådan noget. Og jeg gider ikke lægge det i lommen, for man bedre, man aldrig får det op igen. Og sådan noget. Smider du det selv? Jeg tror, jeg har gået det et par gange. Nogle af det er vigtigt. Øj! Skal vi prøve en gang til? Jeg vil gerne prøve mod, du kan få det. Det er dejligt skidt. Hold du Er det vores farver? Er det meget højt? Ej, du står ikke og filmer! Er det meget højt? Hvad laver I her på Friluftsliv? Vi er ude og se folk, og skal lære om første hjælp, og så skal vi prøve at komme op i kran, hvis der er nogen på tøjlet. Er det godt at have friluftsliv? Ja, det er faktisk meget dejligt, man rører sig meget, og man laver alle mulige dejlige aktiviteter. Kan du lide at gå i 10. klasse? Ja, jeg elsker det. Jeg kan blive en rigtig god klasse, og masser af venner. Hvad er det bedste ved at gå i 10. Det er, der er ikke så meget, man laver. Man laver ikke så meget i man får ikke så meget for. Sådan mere, hvor man rører sig, og sådan man kan sigte mere munden nu, og efter hvad det har været.
Tak for det.